velkommen til Schladming. Som vi kan se, er det fantastisk vejr. Solen den skinner, og himlen den er blå. Og så har vi oven i købet fået en masse sne her de sidste par dage. Så det er perfekt at stå i dag. Jeg håber, I alle sammen har det godt, og jeg glæder mig til at se jer hernede. Hej hej!